Og her står vi midt i en mark, og noget af det, som den tidlige Rundal gør rigtig meget i. Og også Provence, men det starter faktisk allerede her, det er lavendler. Rum. Og dem kan man jo bruge så mange ting. Dem kan man bruge så mange ting, og de producerer nogle af de fineste lavendler i verden her i Sydfrankrig. Og udover at producere blomsterne, lave parfume og sæbe og den slags, så laver de også honning. Ja, og det er jo sindssygt godt til for eksempel til andebryst, synes jeg, det er lækkert. Altså hvor man steger andebrysterne, så lige kommer lidt lavendelhonning på panden til sidst, og ligesom at karamellisere det ind i, det smager sindssygt godt. Jeg har også fået lammeretter, hvor det ligesom indgik i, hvor den der parfumerede smag, som går som, meget igen, ikke? Ja. Altså i honningen. Men der er jo en ting at bruge blomsterne til, for eksempel til at komme i en sovs og infusere, som man kalder det, så det kommer til at smage noget. Men man kan faktisk også bruge nålene. Dem kan jeg godt sige, de er knap så parfumerede. Hvor de tørre dem der. Men de er, dem synes jeg er rigtig gode til, for eksempel at bruge til hummer. Hvis du laver hummerbisk, så bare kommer lidt, ligesom man bruger rosmarin, så kommer en lille smule af lavendel. Nålene, lavendelbladene i, synes jeg smager fantastisk godt. Okay. Ja, det er en sjov ting. Men det er meget, meget smukt her. Lad os lige prøve at gå op i buskage, fordi at det er jo ikke kun lavendlerne, som bønderne har sået på markerne. Det er bare man går her en tur i landskabet, så er der jo de der gror ukrudt derhjemme. Så er der, kender du den der? Den her. Ja, den dufter meget velkendt. Timian, ja. Der er enebær herovre. Hvis man lige kigger herinde. Kristjørn, som man faktisk bruger til at lave brændevin her, sådan noget. Det er også godt. Og masser af typer egetræer. Kan vi vide, om der muligvis er nogle frøklorer omkring her? Jeg tror, vi skal længere ind i bjergene, men altså, de er jo ret kendt. Altså, for det, Rune Alta er jo ret kendt for deres trøfler. Der er rigtig mange gode trøfler. Der er det hele taget rigtig mange gode ting i området. Jeg synes rent faktisk også, at jeg hørte en vagt lige for et øjeblik siden, men det er ikke sikkert, at vi er så heldige at fange nogle af dem. Okay.